Først vil jeg gerne anholde den præmis, altså at her sidder man bare og opererer med nogle hurtige quick fixes. Altså hvis man gerne kunne tænke sig som barn eller ung at komme i medicinsk behandling, så kan man bare lige få rullet løberen ud på seksologisk klinik, og så er der tilbudt behandling. Altså kan vi ikke lige få proportionerne med? Specielt når det er et emne, vi sådan set også har diskuteret fagligt her i regi af Sundhedsudvalget i flere omgange. Der er ikke nogen børn og unge i Danmark, der bare lige kan komme i medicinsk behandling efter en enkelt psykologisk samtale. Det kan man ikke. Tværtimod, så passer det heller ikke, at ordføreren sidder i dag og siger, at nu kommer jeg med nye oplysninger i dag for, hvad der har været politisk behandlet. Der har ikke været lovgivet omkring det her i Danmark, men det er jo heller ikke sådan, det foregår, når der bliver indført nye behandlingsmetoder i vores sundhedsvæsen. Vi sidder jo heller ikke og stemmer nede i Folketingssalen om, skal vi indføre den nyeste kræftbehandling på et specifikt område. Sådan fungerer det jo ikke. Til den pågældende overlæge, Mette Evers, som ordføreren lystigt sidder og citerer, så har den pågældende overlæge ikke sagt, at der ikke er evidens. Den pågældende har sagt, at det er et område, hvor der er behov for mere evidens. Der er ikke klar evidens. Der er en ret stor forskel i sundhedsvæsenet. Jeg synes, vi skal sørge for at citere os overlæger, der arbejder på seksologisk klinik korrekt i forhold til, hvad de udtaler sig omkring. Citat fra artiklen. Men altså, pyt nu skidt med det. Jeg havde egentlig... Jo, her. Området her, hvor vi diskuterer behandlingsmuligheder på seksologisk klinik og tillader sig at citere en overlæge fra seksologisk klinik, så skal man også gøre det korrekt. Og ordføreren sidder i dag i et samråd og siger, at overlægen skulle sige, at der er ikke evidens. Og det er ikke det, den pågældende har sagt. Jeg før ikke vil sidde og google i forhold til at komme frem til det, jeg blandt andet havde læst Dansk Folkeparti, i hvert fald før folketingsvalget var kommet frem til, nemlig at man ikke gik ind for et totalforbud. Så var der også lige nogle venlige mennesker, der også var behjælpelige med også at nuancere, hvad det er, at overlæge Mette Evers har udtalt, foruden at hun ikke har sagt det, som ordføreren sidder og siger i samrådet her i dag. Det fremgår også af artiklen, at inden lægerne udskriver det, sikrer de sig, at der er ro omkring barnet. Det er vigtigt, at der ikke er nogen forstyrrende faktorer, der smitter af på deres beslutning, mener hun. Men når der er styr på det, og hun ikke længere er i tvivl på oprigtigheden i deres stemmer, når de fortæller, at de ikke kan finde sig til rette i deres krop, er der kun én rigtig beslutning. De skal behandles. Altså, og det er ikke, fordi jeg vil gå ind i en eller anden stor diskussion her og andet. Jeg insisterer bare på, at vi ikke sidder og bruger og misbruger mennesker for at have nogle synspunkter, som de ikke nødvendigvis Jeg synes faktisk, det er forholdsvis paradoksalt, at vi sidder her forholdsvis alene, at der ikke er nogen andre partier, der synes, det er vigtigt, at man ikke laver medicinske forsøg på børn. Men sådan er der jo så meget. Og så skal jeg jo ikke nødvendigvis sidde her og forsvare en hel masse partier, som ikke er til stede her. Men jeg synes alligevel, man lige skal passe på med som ordfører at sige, det er pudsigt, der ikke sidder andre partier. De går nok slet ikke op i noget her med børn og unge. Altså, al respekt, ordføreren ved også godt, det er en travl dag i Folketinget, og måske skyldes det også, at der ikke sidder andre partier, foruden vi tre, der er til stede her i dag, og jeg på vegne af regeringspartierne, at vi jo har haft efterhånden adskillige samråd omkring lige præcis det samme emne. I øvrigt, der har også været paragraf 20 spørgsmål, skriftlige spørgsmål. Vi har en forespørgselsdebat om præcis det samme emne her i overmorgen. Så jeg synes, pas på med at lange ud efter andre partier. Jeg synes, ordføreren er i sin god ret til at være meget optaget af det her område, men man kan ikke sidde og påstå, at andre partier bare er udeblevet og ikke passer sit arbejde på det her område, fordi der ikke lige præcis dukker tilstrækkeligt med folk op til et samråd, som nu har været afholdt i flere omgange indkaldt af Dansk Folkeparti. Tak til minister.